Okay. Hej, med. Ja, hej. Det her er en video, hvor det eneste, der sker, er, hvor jeg går rundt og giver en lille tur på, FDF Raudes Minecraft-server, Hamachi. Og bare sådan viser, hvad der er sådan rundt omkring. Og vi vil få lavet den til videre, men jeg er helt næsten sikker på, at der nok vil komme noget mere hardcore og sådan. Men indtil videre er der ikke så meget end det her. Det her det er så mig og en, der hedder Silas, som også er med i FDF Raudes kreds. Jeg har så bygget et hus, og så bor vi altså. Så her har vi en terrasse, det her det er så min terrasse. Ikke? Rimelig godt udsigt. Det er lidt nedad, fordi lige pludselig er det bare begyndt at blive altså sådan koldt, så det er bare blevet sådan noget snelandskab eller is. Det er ikke sne endnu, men der kom is, og det træerne bliver kedeligt og grå og sådan noget, men så det er ikke mit sugar canes, de vokser ikke lige så godt, fordi de forsvinder. Det er ret irriterende, synes jeg. Men ja, det var sådan en terrasse, men her er det så den anden terrasse, ikke? Der kan du så se et stort dejligt hus lige der. Det taler jeg om senere. Det er også en rimelig god udsigt, fortsæt fra der hus i vejen. Okay. Det er så vores stige her, og på første etage har vi et ovenrum, så hvis vi skal hælde op med sejren eller sådan noget, så putter vi bare. Deler vi det op. Og det er det så vores, det rum vi kommer ind i, når vi går ind i huset. Det er så min side, Kevins side, og det er Silas' side med hans ting. Her har han så ikke noget anarkist eller noget anarkist. Her har han kun noget den. De er ikke særlig meget, synes jeg. Men jeg har en masse lort. Som du kan se. Du kan nok se, at jeg måske kommer til at reskinne mine fakler lidt. Så de er ret grimme, men jeg reskinner dem tilbage lidt. Eller på et tidspunkt, ikke? Og min svær. Det er rimelig nice. Og der mister mig, der ligger med. Det er Mathias. Hej Mathias. Det er ham, der har hostet serveren, ligesom står for den. Det her det er nede. Det er... Her vil man lægge. Lægge. Ja, jeg har en lort computer. Okay. Det her nede. Det er min... eller det er mig og Silas, så får vi gå ned og henter ressourcer og sådan noget. Det er Mathias. Og der er PvP på, så jeg skal nok huske, at han ikke slår på mig. Der. Videre! Så vi skal nok... Okay, det her det er så min butik. Vi har en masse mad. Og jeg sælger brød. Røgtid. Det er så bare fisk, ikke? Og ristet skinke. Cooked pork chop. Okay. Det smager godt. Og svampesuppe, det er så mushroom. Mushroom. Hvad er det, hedder? Jeg husker det. Mushroom stew. Spørg lige. Vent lidt. Irriterende. Hey, hvad laver han? Det kaster sne på mig. Okay, og man skal bare snakke med Kevin, skal også have MC Kid. Det var mig, hvis jeg vil hente det. Det er rimeligt, du kaster nogle til... nu værre. Du kaster betalingen der, så kommer der mad ud der, ikke? Nu går vi lige og kigger her. Der er vi. Jeg ved ikke, hvorfor der er hul der. Gå ikke herind uden tilladelse fra Kevin. Regler du ud. Ikke? Så. Ned til hans svampe. Hvilke svampe? Okay, så det her det er sådan en lille sti, jeg har lavet. Og det her det er så Silas' lille køkkenhave, der ikke går så godt. Jeg har sgu da helt glemt min køkkenhave. Hvad er vi lige nu så? Så jeg har to open.
Tak for det. Har to marke. Her er min, min kornmark. Man kan se, jeg har viskendt dem der. Så jeg kan se, snart de er færdige, fordi jeg altid tvivler. Det er skide irriterende, når de er pink og alt muligt sjov farver. Så er det fordi, de er færdige. Så har jeg mit sugarcane. Og pænt irriterende, der kommer is, for så forsvinder det hele tiden. Det er ret irriterende, for det er ikke lige så nemt. Jeg kunne også bare sætte nogle fakler, så der ikke... Men det orker jeg virkelig til. Eller det tager ikke så lang tid, men jeg gider bare ikke lige nu. Fordi jeg optager en video. Okay. Så vi har også... Okay. Det er det stien over til vores dejlige lille hus. Vejen til Silas' og Kevins dejlige ejendom. Okay. Og det her, det er så... Det er noget, Mathias har lavet. Altså, han siger, velkommen. Vælg et værelse til for et navn på skiltet. Værelset er nu dit samt en smule, der er i kisten. Det er fravl. Ja. Og der er spore protection på, så alt det her over siden, det kan du ikke redigere eller noget. Du kan ikke sætte skilt op. Det er ret irriterende, synes jeg. Men Mathias kan ikke lige finde ud af at få det fjernet igen. Så her. Skal vi lige se værelserne herinde. Se, herinde. Det er så rum og regler, ikke? Jeg gider virkelig ikke tælle sig op, men der er sådan nogle kister skjult på banen. Fem kister i hvert fald. Der har, altså jeg har fundet en, og så fandt jeg et kompas og et diamant pickaxe. Okay, mange bare. Nice! Det her, der bor ikke nogen, men du kan se. Okay, der plejer sig at et svær og noget andet noget, men der hun har taget. Haha, tomato times. Nej, simpelthen er noget her. Åh, nu må man lægge. Lorte computer. Okay, se, der er spore protection på, så du kan ikke gøre noget henne. Okay, det kunne jeg så godt. Men det her, det er det, man plejer at få. Det man får, når man spore. Okay, det kan være, når jeg er rundt i det der spore protection. Nej, sgu nok. Jeg bor ikke nogen. Åh, jeg bor Silas, som ikke bor her mere, men han boede her. Den gang, at vi ikke havde bygget hus. Mathias Munk. Mathias bor så her. Jeg ved ikke lige, han har nogle ting. Men her bor så Daniel. Han har så ikke nogen ting. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg ved, hvad fanden der er, Mathias? Nor can banana wear pants. Skal vi så op og se her. Det her er... Det er så vores terrasse, tror jeg. Er det sådan en loft eller noget? Noget lille pej. Jeg ved ikke, hvorfor det der det er gået ud, men det er det. Så ja. Okay, under dit værelse. Okay, det her, det træ, det synes jeg er pænt underligt. For jeg har ikke sat det der. Jeg tror ikke nogen, der har. Hvad fanden kommer han lige nu? Han må tænke på sin tape her, men jeg ved. Det bliver galt. Trapped, okay. Nå, på den måde. Okay, så skal jeg se, om svampefar. Det lyder godt. Der kan jeg lige danse. Fedt nok, Mathias. Åh, nu lægger den ikke. Er det? Hvad kunne det ikke? Åh, hvad? Nice lave. Okay. Banana wonders what love is. He stands outside alone. Banana wishes he had a heart, but he doesn't even have. Please, jeg har brug for de lys til at lave noget mushroom stew. Jeg har ikke nogen. One thing